Prøv at se her. Wow. Mm. Det er min nøglemors. Den er sådan lidt magisk i det. Wow. Den ser også sej ud. Mm. Hvorfor egentlig keder det? Der er nogen, der mobber mig. Det var da ikke særlig sødt gjort. Hvorfor gør de det? De siger grimme ting, bare fordi jeg er ordentlig. Hvad siger de? De kalder mig flusetøs, og jeg har aldrig haft flus. Det var da noget mærkeligt noget at gøre. Ved du, hvorfor de gør det? Tænker de tror, det er sjovt. Men hvis du er ordblind, og de så kalder det lysetøs, det hænger da ikke rigtig sammen. Det var i dansk team. Jeg skulle til høj. Jeg havde det. Bogstaverne, de hopper rundt. Jeg skulle læse, piger har et stort hus. Men i stedet for kom jeg til at læse, piger har en stor lys. Og så griner de alle sammen. Er det hele klassen, der griner? Nej, kun de tre dumme tyser. De gør det hele tiden. Holder de slet ikke op? Nej. Jeg gik faktisk på den her skole. Er det rigtigt? Mhm. Er vi sjovt? Jeg havde det heller ikke så nemt. Men så var der en dame, der hed Marianne. Hun er en AKT-lærer. Hun hjalp mig. Hun var god at snakke med, og så kunne jeg komme ud med tingene. Er hun der stadig? Ja da, hun er musiklærer. Det kunne jeg, du skulle snakke med hende så. Jeg håber bare, hun ikke slår. Det gør hun ikke. Det lover jeg dig. Jeg kunne også bare bruge magi. Det kunne du. Men jeg tror, det er bedre, hvis du bare snakker med Marianne om det. Det kan godt være. Skal vi lege? Jeg vil bare gør det. Jeg skal lige tage hjem af nu. Men det er jo hyggeligt. Ja. Sjovt.